Ja. Ja, hej og velkommen til mit review. Eller vores, fordi vi har tænkt os at begynde at lave en del af sådan nogle reviews her. Og vi har tænkt os at snakke om min nye Razer Taipan Mus. Den er for nyligt udgivet af Razer. Og den, som I kan se på her. Der. Der har den 4,1. Hvad hedder det? 4 GHz sensor. Eller 4G Dual System Sensor, som så skulle generere 8200 dpi. Så det er en virkelig hurtig mus. Der er virkelig smæk på. Ja, men det kommer jeg til lidt om. Så til starten der vil jeg også tale om udseendet af den. Ja, her forfra, der er den rimelig awesome, synes jeg selv. Altså den ser herfra, der er sådan noget gitter her, som I måske kan se. Ja, der. Så jeg synes for den til at ligne, minde lidt om en bil måske. Også minder lidt om noget fra deres nye Deathstalker, som jeg måske har set med den der Skorpion. Ja, skrøjhjulet her, det har sådan nogle små dutter her på, så du ikke det ikke kan se det. Ja, det kan jeg godt. De små dutter, så den nemmere kører rundt på. Inde i Synapse 2.0, der kan du så begynde at customize, hvordan du vil gøre det her. Om den skal lyse her, eller om Razer-logoet hernede skal lyse. Og den står som standard til Breathe, som I måske kender fra også deres nye Black Widow. Ja, Synapse er desværre ikke blevet inkluderet i deres gamle produkter, så mig med mit Legorosa keyboard, som jeg også vil lave et review af senere. Hvad hedder det? Men det, der får jeg sandsynligvis hjælp af min ven Mads, som kommer op og hjælper. Men her det første, det er mig, der laver det, helt klart. Lige så prøver vi det. Det har fire, jeg vil sige, det har fire makrokeys, som du kan customize, som du vil. Ja. Og det er herude siderne, og de synes jeg også, de er designet rigtig, rigtig fede. Altså det er virkelig, der har Razer fandme gjort det godt. Man kan prøve at se her, virkelig de er op der og ligger der. De ligger godt i hånden, og det kan selv med musen også, den er lagt rigtig godt. Normalt har mus tit et problem med, at din lillefinger, den ligger sådan, det gør den overhovedet ikke, det er virkelig, og det ligger godt, og det føles godt, at I kan høre klikket. Så det er virkelig, virkelig, det er fandme her, det er high performance. Så den kører godt, den er rigtig, rigtig, rigtig lækker at sidde og arbejde med. Og præcision, her ovenpå, der er, som sagt, Razer logoet, og der er gitter hernede, og sådan, der er sådan noget, hvad hedder det her. Den er ikke så glat som deres andre mus, hvilket til at starte med tænke, at det var lidt ærgerligt, men det gør egentlig også, at der heller ikke kommer fedtfinger på overhovedet, giver det her. Ingenting. Bare et Razer logo der under. Det er awesome. Så, it's alive. Og det er den virkelig, det er virkelig en levende mus. Den drøner frem og tilbage på skærmen, og det er så fantastisk, at du kan fuldstændig, du har perfekt, og nu har jeg så også deres Speed Edition. Kan I se her? Min musemod, kan I lige se, hvis I vil. Det ved ikke, den giver til det her, men ja. Det vi snakker om senere. Den der var måske også review af senere. Ja. Så om ledningen, ja. Den er det samme ledning som til deres Kagarius headset. Ja, ja, nu gik musen ud, fordi jeg fjernede strømstikket. I kan lige se, min computer, den står herover og fylder. Men ja, det skal vi ikke snakke om. Her, det er stikket, det er et gold-plated. Det kan jeg ikke lige finde ud af at sige fokus til. Det kan jeg lige ændre. Nu kan I se det i hvert fald. Det er gold-plated, ergo det giver mega god. Den connecter hurtigt, den connecter sikkert. Ja. Men som I sikkert kender fra deres resterende produkter. Med Synapse 2.0, du behøver ikke noget drive-installation overhovedet. Det kører bare. Det er Synapse 2.0, du sidder og plukker det bare i. Sådan der. Og den kører. Med det samme. Det er fedt. Ja, men tilbage til de makrokeys, jeg snakkede om før. Makrokeysene, de herude, dem kan du ind i Synapse 2.0.
Der kan du simpelthen, det koster mig, så du bare fuldstændig, som du vil. Jeg kan sætte den til, at den her knap, det skal være Shift-Tab, lad os sige det. Så går jeg ind og gør det. Så når jeg trykker her, så tænker den Shift-Tab. Ligesom med Macro Keys, som normalt er på tastaturer, altså for eksempel i Black Widow. Hvilket er virkelig, virkelig lækkert, synes jeg. Altså, nu har jeg, så har herovre, det kan også være frem side tilbage. De her keys heroppe kan du også godt ændre, hvis du vil, men de står som standard til mouse speed up, mouse speed down. Det kan du også rykke herover, hvis du synes det. Du kan også rykke dem her herover, så du, hvis du hellere vil sidde sådan her og skyde, og så bruge dem her til noget andet, hvis du vil sidde sådan her. Du kan også ændre til scrolleren op her. Du kan fuldstændig customize den, som du vil. Det er din mus. Den er highly venomous. Du bliver en del af den. Den er virkelig og... It's alive. Den er rigtig, rigtig fed, den er god at holde i, og den er, som sagt, rigtig, rigtig hurtig. Men når du skifter hastighed derinde, kommer der sådan en bar op i siden af din computer, hvor du kan sige, hey, den er awesome. Den viser simpelthen, okay, den står på 100 dpi, 400 dpi, alting kan simpelthen gøres. Du kan også, ind i Synapse 2.0, du kan simpelthen ændre, vil jeg gerne have, at den kører meget sådan horisontalt eller vertikalt. Hvis du gerne vil have sådan, at du skulle hurtigt gøre sådan her, men ikke ret hurtigt sådan her, det kan du gå ind og ændre i XY-aksler. Hvilket jeg faktisk sætter stor pris på. Den er lavet rigtig robust, kan man mærke. At, og en hænder glider overhovedet ikke på den. Det er, før der havde vi Abyssus, som var... Åh, det var nærmest muligt at glide hænderne på. Jeg har også Abyssus mus, som jeg brugte før og sådan noget. Men den her, du ligger godt. Du har fedt greb. Den kører rundt, og den er rigtig, rigtig lækker. Den er god kvalitet. Kablet er rigtig god kvalitet. Det er virkelig, det er faktisk samme kabel som til deres Kakarius headset. Som jeg kan huske, om jeg har sagt det før, hvis jeg har. Don't blame me. Det kan jeg rigtig godt for. Den kører ikke så hurtigt op. Virkelig godt kabel. Det er, du kører med din stol, og kablet er rigtig, rigtig, rigtig langt. Det er lækkert, lækkert kabel. Så det synes jeg. Men jeg synes lige, I skal prøve at se kassen. Og inden nogen står og siger unboxing, ja. Men det kommer jeg til, og det vil I se, når jeg ser kassen, så vil I forstå, hvorfor jeg ikke har lavet en unboxing af den her. Godt. Se, grunden til, at jeg ikke havde den, var, som sagt, kassen er virkelig... Der skuffer Razer, altså. Vi er vant til de fedeste kasser, men altså, vi kan godt hurtigt snakke om kassen, hvis vi vil. Jamen her bagved, den skriver her. Og jeg tror, Mac user, kæft, I må være glade, fordi at, yay, I kan bruge en fed mus på Mac. Men ja, det er sgu piece of shit. Det er ikke det Razer kasse, jeg vil have. Det ligner bare kassen til min gamle Abyssus mus. Jeg ved godt, de gør heller generelt ikke ret meget ud af musekasser. Skal de prøve at åbne den og kigge ind? Det er ikke stort og fedt. Det er ikke sådan noget virkelig sådan, wiii. Altså, men de er så... fod her. Der er også været to manualer. Der står blandt andet, hvad Synapse 2.0 det er for noget. Meget fedt godt nok, synes jeg, at de har ændret til dem her, i stedet for de gamle rektangulære, så, eller hvad hedder det, kvadratiske, så er de blevet rektangulære nu. For jer, der er ikke ud i, hvad rektangulære er, så betyder det sgu. Det er aflangt firkant. Ej, det vidste de godt. I hvert fald, så jeg er sådan en lille bitte smule skuffet over kassen, faktisk. Fordi at normalt ved Razer-produkter, så forventer vi jo store, fine kasser. Men ja, det er jo heller ikke, det er heller ikke kassen, der er det vigtige i den her sammenhæng. Ja, så væk med det. Det vigtige, det er jo den her. Nå ja, og som I kan se på kassen her, faktisk, der er lige så noget, vi faktisk kunne bruge kassen til, synes jeg. Det er, I kan se her, den har de her, der er to sensorer simpelthen, hvilket giver, at den virkelig sådan... Du kan virkelig, det er præcis, det er lækkert, det er dejligt og sådan noget, det er faktisk rigtig lækkert. Som det var, som jeg sagde, det er en 4G dual system sensor. Sensor system. Ja, altså, den glider rigtig lækkert. Et ting, jeg havde problemer med den første, jeg fik, det var, at den her var sat forkert på her. Så den skrabede lidt hen i min musemod. Hvis du har en dårlig musemod, for eksempel ikke en Razer, så vil det give dig store problemer. Men den fejl, den rette Razer, vil jeg sende mig en ny mus. Jeg sendte selvfølgelig den gamle tilbage og sådan noget. Men alligevel. Men den er virkelig bygget lækker. Jeg sidder bare og kan gøre, hvad jeg vil med den. Den er så lækker at sidde og lege med.
den fiser rundt, og den... Ja. Altså, du kan virkelig kick ass med den, og selvfølgelig har den 1000 hertz, altså ligesom alt andet. Det giver også se på kassen. Sige, if you don't believe me, står lige der. Og give, ikke? Og den... Den har 9 knapper, som vi kan se, og skal vi tælle dem, hvis nogen siger, ikke 9 knapper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det kan du også customize, det er hjul forresten. Det kan jeg også godt sætte til at scroll knapperne. Og det kan også ændre den her til at være heroppe i stedet for, hvilket jeg faktisk prøvede at gøre, hvilket faktisk var meget fedt. Og så satte jeg, problemet var bare så, at så skulle jeg finde et sted til den knap, og den her knap, og det kunne jeg ikke rigtig bruge sådan noget. Ja. Men det er egentlig, hvad jeg har at sige om den, så jeg er overordnet egentlig meget glad for den. Altså, jeg vil nok sige, at hvis vi skal give en skala til den på, hvad hedder det, 1-10. For en ny mus, der har været så længe undervejs, fordi den er så hurtig, fordi den er så lækkert designet. Jeg vil egentlig give den... Ja, hvad skal vi give den? Hvad skal vi sige? Den er fed. Den er lækker. Nej, selvfølgelig skal I ikke bestemme det. Jeg skal nok bestemme, hvad den skal have. Jeg synes, den skal have 7 ud af 10. Den er rigtig, rigtig lækker. Hvis jeg skulle have ønsket mig mere, så var det sgu... det var, jeg ikke havde en dårlig oplevelse til at starte med. Og så den lille bitte detalje, det er, der skulle have været lys her i. De her to, der skulle have været lys i. Det fatter jeg ikke, der er skuffet. Den skuffer lidt på nogle meget elementære racerpunkter, synes jeg. Blandt andet med kassen, som jeg sagde, altså... Det er jo ikke fedt. Det er også derfor, jeg ikke valgte at lave en unboxing. Altså, og der står... Nå ja, brevet, det glemte jeg at vise. Lidt from the racer guy, der siger, hey, bla bla bla. Det kan I købe den og læse. Men hvis I gerne vil have en hurtig, pålidelig, fed racermus med godt design. Ikke 100% optimalt design. 8 ud af 10 på designskalaen, helt klart. Og det sidste ned, det er helt klart kassen, der trækker ned der. Og jeg ved godt, at nogen siger, at kassen er ikke en del af musen. Det er bare oplevelsen, altså det er racer, og de skal lade lave det ordentligt. Men så vil jeg sgu egentlig sige tak for, at I kiggede med. Så vi ses næste gang. Næste review, det bliver forhåbentlig med Mads. Og så regner vi med, at vi skal lave noget review af alt. Blandt andet mit racer Elektra. Og det håber vi lidt på, det er fedt. Eller et Razer Licorosa headset. Og når Bladen engang kommer til Europa, så lover jeg, så kommer vi som nogle af de første med et fedt review af den. Ha' et godt game.